velkommen til gudstjeneste her i Husby Kirke, hvor dagen en påskemorgen fylder os med lys og glæde, blomster og levende lys, fordi vi i dag fejrer opstandelsen. Lad os bede sammen. Himlenes Herre, paradisets port står åben. Morgenlys strømmer os i møde fra øst. Vi står som kvinderne ved graven, mens påskeliljers gule trompeter spiller sejrssang. Dødens sten er væk. Graven var tom. Han er gået i forvejen til et sted, hvor døden ikke længere er en trussel. Vi beder dig, lær os at leve uden at være bange, hverken for døden eller livet. Amen. Og jeg vil læse påskemorgens evangelium, som evangelisten Lukas fortæller det. Meget tidligt om morgenen, den første dag i ugen, kom kvinderne til graven med de vellugtende salver, som de havde tilberedt. De fandt stenen væltet bort fra graven, og de gik der ind, men fandt ikke Herren Jesu legeme. Mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro, var der med ikke foran dem to mænd i lysende klæder. Kvinderne blev forfærdede og bøjede sig med ansigtet mod jorden, men mændene sagde til dem, hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her, han er opstået. Husk, hvordan han talte til jer, mens I endnu var i Galilea, og sagde, at menneskesønnen skulle overgives i syndige menneskers hænder, og korsfæstes og opstå på den tredje dag. Så huskede de hans ord. De vendte tilbage fra graven og fortalte alt dette til de 11 og alle de andre. Amen. Og I må gerne derhjemme finde salmebogen frem, eller finde det på nettet. Vi skal synge selvfølgelig som forårssolen morgenrød. Og det er nummer 234 i den danske salmebog. Maria, Jesu mor og Maria Magdalene og et par andre kvinder går ud til graven sammen med krukken med den vellugtende salve, som de selv har tilberedt.
Tankerne kører rundt i hovedet på dem. Kaos og forfærdelig tomhed fylder dem. Benene er tunge som bly, og de kan næsten ikke bære dem. De måtte derud, selvom det måske var farligt. De havde jo set soldaterne dagen før. De taler med hinanden om, hvem der skal vælge stenen fra graven, når de kommer derud. Men pludselig ser de, da de løfter blikket, at stenen er væltet fra. Og de kan ikke lade være med at gå ind i graven for at se, om den gemmer på noget. Men de ser sig omkring og ser, at den er tom. Og som Lukas siger det, de vidste ikke, hvad de skulle tro. Hvad er nu det for noget? Hvor er han, deres elskede? Vi har ingen øjenvidner til opstandelsen. Alle fire evangelister fortæller på den måde ens om det. Mange havde jo set og havde fortalt vidt og bredt og begejstret om Jesu under, at han gjorde blinde seende, at han rensede de spedalske, og han gav hørelsen tilbage til de døde. Men opstandelsen er usynlig. Ingen så den. Hvordan kan vi så tro på den? Og hvorfor troede de på den dengang? Mit bedste bud er, at det er fordi, vi ikke kan lade være. Fordi vi lige netop nu er i en global sundhedskrise, men også bare fordi vi som mennesker er så sårbare, forfærdeligt sårbare. Der skal bare lidt virus til. Det kan faktisk tage livet af os. Og også vores kærlighed til hinanden er så sårbar. Der skal bare lige en lille konflikt til, så går vi måske fra hinanden. Hvad skulle vi gøre, hvis vi ikke turde tro og håbe? Så vil krisen og sårbarheden knække os. Opstandelse handler om at tro på forvandling, på nye muligheder, på nye begyndelser og på tilgivelser i lange baner. Opstandelse handler om transformation. Livets begyndelse handler om celledeling og vækst skjult i en kvindes livmor. På samme måde foregår opstandelsen i det skjulte. Hvis der havde været tv og radio på dengang, det skete, så havde det ikke været det samme. Det underfulde og gådefulde øjeblik, det kan ikke indfanges af en kameralinse eller en mikrofon. Du kender det bedst, når kærlighedens og venskabets gnist springer. Hvordan skulle en kameralinse eller en mikrofon kunne opfange dette underfulde, mirakuløse øjeblik, hvor du taber dit hjerte til hinanden? Der er selvfølgelig stor forskel på den fysiske og den metafysiske verden. Og verden ville være fattig, hvis vi kun kunne forholde os til det, vi kan måle og tælle og veje og se. Tænk, hvis vi ikke havde fantasi og følelser. Og når vi har med opstandelsen at gøre, så må vi altså lige øve os lidt i at give vores forstand et mindre vigtigt arbejde, så den slapper af, så vi i stedet for kan åbne vores sind og sjæl og hjerte. For det er kun med hjertet, at vi kan se rigtigt og se det væsentlige. Og opstandelsen taler hjertesprog. Den fortæller, at Maria, Jesu mor, Maria Magdalene og alle de andre kvinder og os selv, når det er vores tur, ikke må søge til bunds i sorgen, så vi opgiver at leve videre.
Dengang og i dag er der god grund til det, det med at give op. En mor mister sin søn. Det kan vel ikke blive værre. Langfredagsmørke trækker lange mørke skygger med sig. Men det underfulde er, at graven er tom. Helt tom. Ligesom kvinderne var helt tomme indeni. For tomhed venter på at blive fyldt ud af noget. Og dette noget er liv, håb, nye muligheder, nye kontakter, nye venskaber og glæde. Jesu Kristi opstandelse fra de døde er uset. Kun med hjertet kan vi se det og tage det til os som en vished og et håb. For netop i det usete tændes håb. Det kender vi jo godt. Pludselig tager håbet over, og det som så håbløst ud bliver overkommeligt og muligt. Og vi taler om det, når det sker hos en vi kender. Påskemorgen springer håbets gnist. Også denne påskemorgen, som vi deler med hinanden i hver vores stue. Håbet om, at vi klarer os gennem krisen. Også uden for mange dødsfald. Men også håbet om, at vi vil blive forvandlet gennem det, der sker i denne påske. Og det, som skete i den allerførste påske. At vi tør række hånden ud mod en nabo igen, når denne karantæneperiode er over. Også en ny nabo. Også med risiko for igen at smitte hinanden med en helt almindelig influenza. Men også håbet om, at vi tør ændre på uhensigtsmæssige måder at leve på. At vi finder værnemidler til at passe bedre på vores klode. At vi laver medicin og mad og hjem og skoler til alle verdens folk. Alt det, vi kan i lyset af opstandelsens kræfter og håb. Og samtidig fastholder vi håbet på, at Gud tager imod os med åbne arme. Den dag, vi skal dø. Her til sidst vil vi vende kameraet, og vi fotograferer ud over en helt tom kirke, Husby Kirke. Vi drejer vores kamera. Kameralinsen fortalte den historie til jer hjemme, at Husby Kirke er lige så tom som en tom grav. Det er påskemorgen, så lysene og blomsterne er sat frem. Men glædelig påske bliver det først, når I igen fylder vores kirke. For tomhed længes efter fylde. Tomhed længes efter munde, der taler sammen, hænder, der rækkes ud, og favntag, der trækker alle med ind i fællesskabet. Tomhed giver plads til ny glæde. Glæden over at være i live. Glæden over, at livets Gud altid vil puste nyt liv ind i vores fællesskaber med hinanden, også når de stivner eller vi ængstes. Tomhed skal fyldes ud. Glædens Gud bygger bro mellem himmel og jord. Og glædens Gud, den korsfæstede og opstandende
frelser og Herre Jesus Kristus, fylder vores tomhed med nyt liv. Amen. Og lad os bede sammen. Opstandne Herre Jesus Kristus, lovet være du til evig tid, fordi du gik ind i mørket og døden og tændte håbets gnist og glød. Du gik ind i døden og brød dens magt. Tak, at du også går ind i vores liv og fylder vores dybeste ensomhed og tomhed med nyt liv og glæde og nærvær. Vi takker og priser dig med alt, hvad der kan juble og søge i os. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Amen. Traditionen tro medbringer vi her i dag påskeliljer. Og jeg rækker den ud mod jer i bunter, sådan at I alle kan tage påskeliljer frem derhjemme og tænke, at vi er forbundet med påskeliljens gule trompetmund denne påskemorgen, hvor vi også tør håbe og lade os fylde af glæde. Vi vil nu synge påskeblomst. Hvad vil du her og synge med dig hjemme i stuerne? Det er jo i den danske salmebog nummer 236, og vi synger versene 1, 3 og 6. Syng med. Vi ses i videoklip de næste søndage, så længe vores karantænetid fortsætter, og vi ses i kirkerne, når Danmark åbner sig igen, når jeg, hvor vi glæder os. Glædelig påske alle sammen. Tak for i dag.